Hej og velkommen til vores video om, hvordan vi har tænkt os forholde os til den her prøveeksamen af mig, Felix og Mathias. Nu vil jeg lige til at starte med bare lige få til at forstå, hvad vores case er. Så vi har fundet nogle sten, som muligvis indeholder uran og kan eventuelt være radioaktive. Og vi har oplevet nogle uventede bølger, og vi vil forklare deres opførsel, altså bølgernes opførsel. Og vi vil give strandgæster, der kommer og besøger stranden, gode råd og naturfænomener, som hvordan de kan få en god oplevelse på stranden uden at komme til skade. Og så til undersøgelse af stenene, så vil vi lave nogle forskellige undersøgelser, for eksempel et Geiger-Müller tæller, for ligesom at vise eller finde ud af, hvor radioaktive de her sten er. Og så spektroskopi, hvilket kan analysere sammensætningen af den her stens kemiske sammensætning, for at finde uran eller andre isotoper, og så måle dens vægt og densitet, for at finde ud af, hvilken sten vi har at gøre med. Og så af modellen, så har vi sådan et uranatom, som vi forklarer, og forklare, hvordan stråling opstår. Derefter har vi tænkt os at lave en anden undersøgelse med bølgerne, for eksempel ved at måle bølgelængden og hastigheden på dem ved brug af for eksempel lineal eller stopur. Derefter tænker vi, at vi også vil lave en slags bølgemodel, hvilket kommer til at demonstrere, hvordan vinden påvirker bølgerne. Ja. Udover det tænker vi også, at vi vil lave en eller anden slags graf, der viser, hvordan bølgeenergien afhænger af vindens styrke. Ja. Og ja, det giver os så en forståelse af de her slags processer, af bølgerne og vinden osv. Ja. Okay, for lige at komme med nogle gode råd til kommende strandgæster, så i forhold til de radioaktive sten, så skal man undgå at håndtere sten, hvis Geiger-tælleren viser høje værdier. Skyld hænderne efter håndtering, altså hvis man rører stenen. Og hvis strålingen er høj, så skal man kontakte relevante myndigheder, altså ring til ring 112 eller ring efter hjælp. Og i forhold til bølger og badeforhold, så skal man for det første tjekke vejrforhold og være opmærksom på, om der er kraftige bølger eller ej. Man kan også altid se det på livredderens flag. Undgå at bade, hvis der er stærk strøm eller uforudsigelige bølger. Så måske bare ikke røre ved nogle sten, man er usikker på, eller lad være med at bade, hvis det blæser rigtig meget. Nice. Og for lidt perspektivering, så nice. Og for at perspektivere lidt til omverdenen, så er der mange ting, der kan være radioaktive og skadeligt for ens sundhed og miljøet. Men som regel er forskellige sten på stranden ikke en stor risiko for nogens sundhed, så længe man nice. Så til opsummering, så er det bare, at nogle sten kan indeholde radioaktive isotoper, og man skal være med at være omkring alle de sten, hvis man har målt dem til høj radioaktivitet. Altså nok god idé at undgå de strande. Og at folk i omverdenen nok for det meste er sikre for de her radioaktive sten, fordi det ikke er så meget radioaktivitet der er i. Og så synes jeg også, det er godt, at man kan bruge naturvidenskab til at forstå de fænomener, der nu engang sker, de ting, der foregår i omverdenen. Her har vi lige et billede af en radioaktiv atom, der bliver splittet i en partikel, radioaktivitet og energi. Tak for at se med.